Gå ned på værelset. Eller ud til far, du gør. Philip, du skal... Kom, Philip. Gå ned på værelset, så filmer mor dig lige bagfra. Så går lige ind på værelset. Om så kom, det er faktisk fint. Så kom herned, Philip. Så går den anden vej. Vi kan også gå tilbage. Så gå tilbage. Kom. Så går den anden vej. Den der vej. Philip, kom. Philip, kom. Vi skal gå lidt mere. Kom. Philip. Vi ses, skat. Hej. Godt møde. Hej. Så går lige ud i gangen. Ja, så gå videre, Philip. Så gå videre. Kom. Ja. Så hvis du lige, så lige går lidt, så filmer jeg lige lidt forfra. Kom, Philip. Kom, gå ned på værelset. Kom, gå ned på værelset. Kom. Kom, Philip. Så kom, så går jeg herned. Hvor tager armene ned, Philip? Ja, så kom. Kan du vende om? Kom, så går lidt den anden vej. Philip, kom herover. Philip, gå lige lidt mere. Kom. Kom, kom. Ja, kom herned. Super godt det her. Så, kom. Så, kom. Så kom lige herned. Gå lige herned. Så. Kom lige her hen til vinduet. Kom her hen til vinduet. Kom. Nå, du går den anden vej. Okay. Så. Ja. Så. Så kom lige ind på værelset. Jo, kom lige her. Nå, det tror jeg er fint. Var den faktisk næsten 2,5 minutter. 3,5 minutter. Ja.